Har i år valgt at køre i vores Chrysler. Vi skal have Chrysler med på bagsædet, så det var mest praktisk, at det var en 4-personers bil. Chrysleren er fra 1925, er formentlig produceret i Canada, i Windsor, som kan højere styret. Og det formoder jeg, det er fordi, at man derved var inde på det engelske marked. Vognen er 6-cylindret og har et slagvolumen på ca. 3,5 liter med 68 heste. Chrysler var meget tidligt fremme med firehjulsbremser, hydrauliske bremser og også nyskabelsen med oliefiltret. Det var ganske nyt. Det første eksemplarer og bil, der havde udvendig oliefilter. Og lige sådan var der afbalancering af krumtappen. Og krumtappen ligger i et syvlejer, så det giver en stor grad af stabilitet. Vi håber på, at vi i løbet af dagen kan slå Kalesia ned, så vi kan køre i strålende sol. Men indtil videre lader det jo vente lidt på sig. Men vi holder ud på.
Nej, det er ikke det hele. Ja. Ej, det er jo ikke det. Hvad laver du derinde? Jeg er inde og hjælpe her. Det er vigtigt. Det er det. Og så rammer tilbage, rammer på 0 med anestesien. Skal du altså gå en halv omgang? En halv omgang? Ja. Og så, og det, og så for det skal jo ikke være for alt på det, så får du lige sådan en fin hat på her. Ja, vel, ja. Så starter du bare der, Johan. Yes, yes. Nej, ja, han skal da rigtig ned. Helt ned til maven, du. Sådan. Ja, sådan. Lige her. Værsgo. Ja. Og værsgo. Vi har været der for regning. Ja, stram til. Ja, det er, så sidst, når så fylder vi jo vand der. Ja. Er der nummer 4? Ja. Så, hvor er det her? Det er midten, det eller hvad? Det er meget vigtigt, at der er nogle vigtige, der skal overklokke. Det er jo ikke ret en time, det er noget pjat. Hold da. Er det flot? Ja, der er næsten ikke noget, kan jeg se. Det var flot. For mig er midten der. Er du sikker, du ikke målt for meget, vel? Du får bare i gang. Nej, det er pænt og pænt. Ja. Stop. Sådan. Så tager du den anden. Kan du finde den anden store til? Ja. Og så må du selv prøve. Ja.
var ikke så ringe. Nej, det var flot. Vi siger, at du nøjes med 5 point. 5 strafpoint. Det var ikke så ringe. Det må være flot. Jeg ser dig på det. Go, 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 go